Ja, jeg siger nærmest, for at der er ingen, der tror, at det er rigtigt. Jeg gik i realklasse. Jeg vidste godt, du ville sige det der. Og der var fransk, det var frivilligt. Det er løgn. Og der kan jeg huske et bestemt udtryk, det hed Le Petit Paul. Det er værd. Og det betyder den lille Paul. Når man læser om de fester, du fejrer, de jubilæer, du holder, og de fødselsdage, du holder, så taler man altid først om den lille Paul. Ham, der begyndte nede i skuret nede hos Trente. Bag Trentes bajerskab. Jeg ved sgu ikke, om det var samme rum, de var i. Men Trente, han havde altid initiativ, og måske han har smittet dig, det ved jeg ikke. Du kom på Grisehuset, eller hvad fanden det hed. Det hed ikke sådan. Nede på markedspladsen. Med din gamle 28 Chevrolet. Hjemme sundt og helvede til den Chevrolet. For jeg husker, min far havde råd til at have sådan en, det havde jeg i hvert fald ikke. Nu har du fået nogle større skurvogne, nogle større skure og have din materiale i. Selv vil jeg stadigvæk kalde dig for Le Petit Paul, for du er den samme mand, som den dag, du stod ude i skuret hos Trente. Jeg ved ikke, om du havde cementgulv. Men du var aldrig blevet større, Paul. Og det er nok det, dine venner er så taknemmelige for. Du er den stadigvæk den samme mand. Og der er vel noget større at blive stor og stadigvæk være af natur den beskedne og den rimelige at tale med. Blærerøven har vi aldrig kendt i dig. Måske er det det, vi holdt mest af dig. At du har været Paul altid. Jeg skulle nok møde op i dag med en hilsen fra Murmesterforeningen. Men det viser sig altså, det kan vi gøre til jubilæer. Men ikke til 50 års fødselsdag, det siger man, det er personligt. Så derfor får du skudt den her urtekost på Murmesterforeningen. Men hilsen derfra, den får du i hvert fald nu. Og nu synes jeg, vi skal råbe hurra for Paul og for Paul Smed, som er væsentligt ældre. Han er dog 52. Er det en høj alder? Men trods alt kan jeg godt sammenligne jer to noget, nu Paul også har fødselsdag i dag. I har altid været nogle herlige drenge, som jeg har holdt meget af. Skal vi råbe hurra for dem alle sammen? De to? Ja, kun to. Ja, kun to. Dem alle sammen. Sæt dig ned. Det er Pauls, de længe leve. Hurra! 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 Man bliver helt rørt af det her. Nu begynder jeg at græde. Ja, skål, skål. Skål, skål. Ja, men jeg skal det. Du kan sætte jer halv højning. Kammer har gået i lange herrens tider og forberedt. Men når man så vender mig om her, så ser vi i hvert fald min kære kusine med sin lille søde forklæde på. Jeg sagde ikke noget om nogen som helst ting. Og alle de andre dejlige damer, der går her, de har gjort det så dejligt for os i dag. Du er da ikke familie med mig? Nej, men den anden dame er her. Den anden dame, som stod for, jeg kun den der... Jeg ved ikke, det er dig med kammer. Du er min kusine. Alle disse dejlige damer, de har gjort det så godt for os. De har serveret noget herligt dejligt mad. Skal vi give dem et hurra? Ja. Og skidt med Paul, han skal bare betale regningen. Alle dem, der har gjort det, og fået det til at smage, de længe leve. Hurra!